Mit navn er Frank, jeg arbejder hos Ford Danmark. Jeg har glædet mig som et lille barn til at præsentere vores lille nye elbil. Ford Puma er Fords mest solgte personbil i hele Europa, og nu kommer den også på el. Den ser lille ud, men den er faktisk meget større, end vi tror. Det, der er specielt ved Pumaen, det er, at batteriet ligger ikke bag, det ligger lidt længere fremme, og det vil sige, så har vi plads til det, som hedder en gigabox. Man løfter kassen her, og så har man en gigabox. Og nu skal jeg prøve at vise jer, hvad der kan være i den. Din egen kuffert, din medrejsendes kuffert. Så kan der være en kuffert til lidt blandet. Så skal vi også have et barnesæde med. Så alle de her ting propper vi ind i. Og som I kan se, så er den jo ikke i nærheden af at være fyldt op. Der er i hvert fald rigelig plads til at have en fantastisk rejse. Samtidig med det, så kan den køre 376 km på en opladning. Den kan lade fra 10 til 80% på 23 minutter. På toppen af det, så har den et lavt energiforbrug. Den bruger 13,1 kW for at køre 100 km. Og hvis vi nu siger bare i runde tal, at en kilowatt koster 2 kroner, 2 gange 13, det er 26, så det koster altså 26 kroner at køre 100 km. Så fås det ikke meget billigere. Og det, der også kendetegner den nye Puma, det er, at den er bygget i Europa, den er designet i Europa, og alle de funktionaliteter, vi kender fra en god gedigen Ford, det er taget med over i den her. De store skærme, de nemme infotainmentsystem, det spiller bare. Jeg vil anbefale jer alle sammen at komme ned og prøvekøre den, og se, om alt det, jeg siger, er rigtigt, fordi alt andet lige, så er jeg jo lidt farvet, når jeg er ansat af Ford. Sådan er det jo, det ved I.